hernede for enden her, kan jeg se med. Og det kabelbanen op til. Og jeg kan se, at livredderne de står herovre, de har de her poster, kalder de postord her, hvor livredderne de sidder og holder øje. Og også er der nogen af jer, der er på stranden på et tidspunkt, så er inde ved skranken i receptionen, og den skrank, der ligger om bag ved receptionen, koncert i, der kan I låne badehåndklæder gratis. Den er Copacabana. Stranden Copacabana. Ja, jeg kan godt se, noget fint kunst i sandet derude. Ja. I øvrigt her på Copacabana strandholder, men der har man jo nok det, der er verdens største nytårsfest. Nytårsaften. I år der havde de Elton John og Stevie Wonder der og underholdt her på stranden. Der blander de nytårsaften med deres indianske religioner. Har det så klæder folk sig i hvidt. De er alle sammen kommer klædt i hvidt, og så sætter de små gaver ud i vandet fra kl. 12 om natten. Men det er altså godt 4 km langt nok. Copacabana strand. Vi ser der også nogen, der cykler rundt på de her orange cykler her. Det er faktisk sådan nogle, ligesom københavnske bycykler, man kan låne. Men jeg kan også godt se, at det er ikke nødvendigvis kun de helt unge, der andre spiller volleyball og fodbold her på stranden. Det er alle andre.